Jeg er Henrik Christensen og har en gård på nuværende 190 køer. Har 180 hektar og har en markmand og en fodermaster. Og alle maskiner blev ordnet ved egen brug. Vi overtog gården i 2003, og året efter udvidede vi med 100 senge til det eksisterende, og udvider nu med kalvningsafdeling og malkecenter, som ligger i en hus for sig selv. Inden vi fik JF, der kørte vi med en hasperblandet system. Vi valgte at så få en træsnegler, fordi der var mere kapacitet, og vi havde nemmere ved at køre halm i. Også for at fremtidssikre med planer om at skal mod de 250 køer. Vi har kørt med almindelige vejesystem og JF'en i starten, og fik så gang i det her trådløse vejesystem. Og det er helt klart en fordel. At vægten sender trådløs over til min lassemaskine, at vi kan se lige nøjagtigt, hvad vi putter i hele tiden. Så det er en helt klar fordel med trådløs display. Det er nemmere at ramme fodermidlerne mere nøjagtigt. Siden vi begyndte med det her system, har vi mere ensartet mælkeydelse. Det vil sige, at vi har dem der, hvor vi lige pludselig har 1.500 kilo mælk, mere eller mindre. Når man lasser udenfor i siloerne, hvor solen kommer hurtigt i en gammeldags display, har vi meget nemmere ved at kan se tallene her. Det er samtidig kunne knive voldsomt, når vi har lastet ud i solen. Det er en fordel, når vi kommer ind i de mørke ladebygninger og sådan, hvor vi kører hen, at der er lys i display, og vi har altid vett med ind, selvom det er mørkt inden for os. I traktoren foran blanderen har vi den lille vægt til at sidde, hvor vi kan følge med i, hvor meget vi udfodrer i hele tid. Og det er nemt at sidde herinde og kigge, i stedet for at vi skal kigge bagud, når vi fodrer. Så har vi displayen lige her ved hånden, og det fylder ingenting. Og den lille vejterminal kan vi stille til at simpelthen, hvis vi fodrer i forskellige stalde, så kan vi udfodre, få en alarm for hver det antal kilo, der passer til det køer, der går i de forskellige stalde. Sådan vi lige pludselig får fodret 500 kilo for meget ud i en stald. Vi har rigtig nemt ved at ændre, hvis der bliver flere køer, går vi bare ind, og nu se, når jeg er blandt til 186, så går man bare op og taster nogle flere køer ind, og så går den simpelthen over og trykker OK, hvis nu man har flere. Så kommer fodermidlerne, så er de regnet ud til dem ekstra 2-3 køer, du skal have med. Og det er helt klart en fordel. Altså ingen sedler inde i selve traktoren. Det har jeg på computeren det hele, og det er helt klart en fordel. Når man køber Profeed, der er en computerprogram med, som jeg har installeret herinde, hvor jeg kan kalde alle data frem på. Når jeg overfører dataene via min computer, der står inde i stuehuset, holder jeg den udenfor med lastemaskinen og overfører så via den lille sender til computeren, hvor jeg så får alle dataene ind og lægger, hvor jeg kan se, hvad der er brugt i de forskellige dage, hvad tid der er blandet. Og her kan vi så se her, at hvordan de rammer, når de lasser. Og der kan vi se lidt tydeligt, at det er inden for små kilo, at vi rammer fodermidlerne nu, i forhold til, hvad vi gjorde før. Og det er også den system, som jeg kører ind og laver mine foderplaner på, hvor jeg går ind og kører ind til 180 køer, og så lægger den ind her, og så overfører den til den, som der sidder ude i lastmaskinen. Og det fungerer ganske fint og nemt.